Andersen tænkte meget på at blive berømt og husket. Tietokone. Smula do šoku. Han tænkte meget på at blive glemt. Main entrance. Dørene åbnes. Doors open. Slow down. Doors closed. Etage -1. Floor -1. Dørene åbnes. Doors open. Forfatteren H.C. Andersen døde den 4. august 1875, 70 år gammel. Kort før sin død havde han en drøm. Han drømte, han var død, men pludselig begyndte blomster at vokse frem fra hans krop. Han sagde det.